Hvad var det, vi blev enige om at kalde det? Var det ikke tech chat eller tech tid? Tech tid, det lyder også bare sådan lidt dansk facent. Det må godt have lidt sådan lidt catch med et, med lidt et slang. Hvad så sammen? Og jeg velkommen til den her video. Jeg sidder i dag med Patricio, som har en YouTube-kanal også, der hedder Premium Gear TV, og han er lidt af en tech-gut, og jeg er også rimelig meget interesseret i teknologi. Det jeg tænkte at lave, det var måske den her lille form for miniserie, eller bare en serie generelt, hvor jeg sidder sådan og nørder lidt, fordi der er rigtig mange, der har savnet nogle videoer, hvor jeg sidder og laver og snakker om teknologi, og jeg sidder og nørder lidt. Så jeg tænkte at lave sådan en lille video, fordi der er nogle YouTubers, der har en te-tid, og så er nogen, der har sådan en chit-chat med mig, og så tænker jeg en tech-chat med mig. Og i dag har vi gæsten med, Patricio fra Premium Gear TV. Nej, DK. DK. DK var det. Du er også ansat ved mobil nu for at lave nogle videoer og sådan noget der. Jeg er ansat lidt forskellige steder for at lave videoer primært. Men du leger i hvert fald med en masse mobiler sådan til daglig, gør du ikke? Det gør jeg. Det gør du. Og vi har blandt andet også den nye S10 her, som vi har fået lov til at låne, til lige at vise i en video, hvordan den fungerer lige hurtigt. Fordi vi har lidt ting at snakke om i dag, fordi der har I, hvad det, den her weekend, der lige har været, eller den her uge? Ja. Det var fra mandag til torsdag. Der har været en messe, der hedder Mobile World Congress, er det ikke det, det hedder? Det er det. Så der er blevet fremvist en hel masse teknologi inden for mobiler, og generelt også bare sådan andre teknologier. Men det er mest mobiler, som vi i hvert fald lige har, altså vil have fokus på, fordi det er noget, som I kan købe. Det er nok også, fordi hvis der bliver fremvist en bil, det er ikke ligefrem noget, jeg kan købe. Eller det er ikke lige det, som alle kan købe, men det, vi synes, der var interessant, det var, at der har været nogle ting til det her event her, som der er blevet vist, og der er blevet andet vist den nye Samsung her, men også en foldable phone, og den har du faktisk været ude at se, har du ikke? Jo, altså jeg har ikke holdt den i hånden. Det måtte man ikke. Nej, den... Men altså, man kan sige, det var jo selvfølgelig før MWC, at Samsung lancerede deres Galaxy Fold. Ja. Og den fik man lov til at se bag noget glas, og den var også på MWC, Mobile World Congress. Så kan man se, at Samsung har smidt deres Galaxy Fold ind i sådan en glasmontre, hvor der også er en hel masse spejler, en hel masse lyser, men faktisk næsten ikke engang kan se den, og det er sindssygt svært at filme den. Så det er ligesom om, de vil gerne vise den frem, men ikke helt alligevel. Ikke helt vist, fordi det kan godt være, at de ikke er så stolte af den igen, fordi det måske ikke er, den er meget prototype-agtig. Det er sådan lidt mere sådan for at vise, vi har gjort det her først. Der har været det der, havde det ikke Royale eller sådan noget, eller andet, det første mærke, der havde lavet jo, en anden fodboldbold. Det var på CES, de vist viste den frem. Ja, det var rigtig, rigtig prototype. Den, det var bare mere en skærm, der bare kunne bøje, end det var en men på den anden side, altså Galaxy Fold er meningen, at den skal komme her til foråret, altså vi snakker april-maj i Danmark. Så helt så prototype-agtigt kan den jo næsten ikke være, hvis det er, at der er nogen, der skal have den i hånden om, lad os sige, 3 måneder. Men hvor er det, de satte prisen? Var det ikke $1,980? Jo, den bliver stjernedyr. Jeg tror, rundt regnet, det bliver omkring efter skat og moms og alt det der. Jeg tror, at den ender omkring på de der, eller efter 12 af moms, så tror jeg, den ender på omkring de 14.000-15.000, tror jeg næsten. Ja. Men alligevel så kan man sige, at der er nogen anmeldere, jeg tror det bliver meget få, der får lov til at have den i hånden. Jeg tror ikke, at jeg får en personligt, men jeg tror, at nogen af dem, jeg filmer for, får en. Det kan være, jeg kan lukke Samsung til at sende ind, fordi jeg har allerede snakket med Samsung om at få den nye S10, fordi den skal vi også snakke om lidt senere, fordi der er noget med den, som der gør, at jeg faktisk måske har lyst til at skifte til den, fordi at lige nu bruger jeg en iPhone, og det gør jeg af visse årsager, blandt andet Snapchat og Instagram er godt derpå, men der er noget med S10'en her, som vi også skal snakke om senere. Men Huawei. De kommer også med. De har også lavet en fotobod. Den synes jeg bare selv, den ser lidt... Mate X. Jeg synes, den ser lidt federe ud i forhold til, hvordan den sådan praktisk talt er. Fordi det er ikke det der med, at hvis du bare skal bruge den normalt, så er det sådan en lille kavskærm foran, som der er på Samsung. Ja. Men det er faktisk en, hvor du bøjer den, og så bruger du kun halvdelen af den. Hvilket er genialt nok, synes jeg selv. Og den var lidt mere fremme, faktisk. Altså, den måtte vi se lidt mere. Den blev faktisk lanceret lige dagen før messen åbnede til deres Huawei's eget arrangement. Ja. Og der kunne man komme lidt tættere på. Man kunne komme se den fra lidt flere vinkler. Den var ikke sådan en skjul bag spejl og lys og alt muligt. Og faktisk så lige uden for det sted, hvor de viste den frem, der var der nogle, jeg går ud fra, de var kinesere. De simpelthen havde den. Altså, så lige pludselig var der sådan en gruppe... Der var nogen, der gik rundt med den. Ja, præcis. Og vi var sådan lidt, hvad fanden sker der derovre? Det, og så gik de hen, og så fordi de alle sammen var små, så, og jeg var høj, kunne man bare kigge ned. Så stod jeg bare med min gimbal og filmer ned på den, og det kan I faktisk se optagelser af her. Og der kan man virkelig se lidt mere af, hvordan den her Mate X ser ud. Og så især det her, som nok bliver det, i hvert fald tyder på at blive det store problem med dem her, det er skærmen. Ja, fordi det er jo ikke, det er af plastik. Det er jo ikke glas, fordi glas, det kan jo ikke rigtig, det kan ikke rigtig bøjes. Så det er jo lavet af plastik, som man brugte på mobiler før i tiden, men det riser meget nemt. Det er også det som panserglas, det er også lavet af plastik. Ja. Men det problemet er, det er holdbart, så det er en god ting, men det riser meget nemt. Så det er derfor man ikke bruger det mere. Så og det er jo det der om man kan også se på de videoer der er kommet ud allerede, og jeg synes også man kan se det faktisk på noget af det jeg har optaget bare med min mobiltelefon, at skærmen ser yderst tvivlsom ud, og det der med at du ligesom flipper den sammen, hvor der er skærm på begge sider og skal proppe ned i lommen. Det er det, og hvis du har nøgle i lommen, så er den bare helt død der. Det er det samme, synes den er lidt mere gennemtænkt, fordi det kan godt være den er lidt grim, den er lidt tyk i det. Men til gengæld så beskytter den faktisk plastikskærmen, og der er en glasskærm bagpå, så den burde jo gerne være dækket.
ind i forhold til at beskytte den i længere tid. Nogle snakker om, som kunne gå hen og redde det her med skærmen, det er, at der kunne komme en eller anden form for belægning på, som kunne sørge for, at den ikke blev så ridset. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Men Mate X er nok rimelig usandsynligt for den at se lige forløbig i Danmark, fordi det er noget med, at den først skal komme ud i Kina, som godt kan blive til næste år først, og så går der rigtig lang tid, før vi ser den her, og man kan sige, til den tid, så vil der højst sandsynligt være kommet noget nyt, også fra Huawei, kunne man forestille sig, hvor det allerede er blevet bedre, så vi kommer nok ikke til at se den, men det gør måske heller ikke så meget for os danskere, men der, Galaxy Fold skulle komme til Danmark. Den bliver $500-600 dyrere end Samsung-mobilen, samt at det er en Huawei, de har ikke lige så meget, kan man sige, autenticitet i Danmark endnu, tillid for folk, fordi der er alt det med, at de overvåger og sådan noget der, så det, Det kan være til en anden video, hvis man skal sidde og snakke om det. I hvert fald beskyldt for det. Det er blevet beskyldt for det, ja. Så, men jeg tænkte også en ting, der også skulle snakkes om, fordi der er jo nogen, de bliver ved med at tilføje flere kameraer om bagpå, men der har været en teknologi fra Oppo A, som er et søsterselskab til OnePlus, hvilket derfor, jeg synes, det var relevant at snakke om, fordi jeg har en god fornemmelse om, nok ikke OnePlus 7 får det, men jeg tror, OnePlus 7T, den får nok det her 10 gange optisk zoom, og hvis I ikke ved, hvad optisk zoom er, så er det, at du kan lave digital zoom, hvor du bare zoomer ind på billedet, men så kan du lave optisk zoom, hvor du faktisk har et stykke glas, altså et objektiv, der kan zoome længere ind. Så det er noget med, i stedet for et standard 16mm, som der er på åbenbart de fleste kameraer her, så er det 160mm. Og der har været nogle testfotoer af det her, de havde sådan en lille modellervoksbane-agtig, som de sådan kunne zoome ind på, sådan en lille by, hvor de kunne zoome ind. Og det skulle virke rimelig godt, i forhold til, at det er 10 gange inden. Og det synes jeg faktisk er interessant, i forhold til så mange andre ting, du kan smide om bagpå. En 2 gange zoom her, så har vi et normalt kamera. Og jeg tror, Huawei, de har også en 2 gange zoom. Og så 3 gange zoom. 3 gange zoom. Og så har de en normal, og så har de så en der bare sort-hvid. Jamen det er på P20, og så har vi Mate 20, som er den nyere. Ja. Og den har en ultra wide angle, ligesom på S10+. Det er smart nok, så det er også det at sige i forhold til, hvis man nu endelig skal tilføje flere kameraer. Du har en normal, så har du en, der er wide angle, og så har du også den der zoom ind, og det synes jeg faktisk, det er helt fint. Men hvis du skulle smide 4 kameraer deri, så kunne det godt være den der 10 gange optisk, fordi... Det kunne sagtens være. Bare altså, det, at man kan have det i en mobil, det er jo sindssygt, fordi... Ja. Altså for eksempel, forestil dig, hvis I er inde og ser en fodboldkamp, så kan I zoome næsten helt ind på spillerne med så meget zoom deri. Altså, jeg tror, det bliver fedt at se, om det kommer i nogle mobiler lige forløbet. Lige nu er det Oppo, der har teknologien, men som sagt, Oppo det er dem, der laver designet til OnePlus-mobilerne, fordi det er sådan lidt... Deres flagship-mobil, Oppo, den har rimelig meget det design, som OnePlus, der kommer efter os her. Så hvis man godt kunne tænke sig at se, hvordan den nye OnePlus den kommer til at se ud, 7'eren, så er der god chance for, at man bare lige skal kigge på Oppo, fordi det er sådan rimelig meget det design, den ender med at få. Så det glæder mig til at se. Jeg tror også, der var også noget med kamera på Nokia. Pure View? Pure View, jo. Langt navn. Ja, det så rigtig, rigtig interessant ud faktisk, synes jeg. Det ligner en telefon, som... Jeg er rimelig sikker på, at den kommer til Danmark. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg ved, at flere danske medier har skrevet om den. Det er fordi Nokia, de har rimelig mange mobiler i Danmark lige nu, så det faktisk er nogenlunde undervurderet, fordi folk de laver lidt sjov med Nokia, om det er bare det er de der gamle mobiler, der ikke kan ødelægges. Men deres nye mobiler, de er faktisk, hvis man går efter en billig mobil, så der bare skal være touch, den skal kunne ringe, den skal kunne alt det, mobil skal kunne. Sådan lidt sådan en farvemobil, der bare sådan skal kunne det, som man ønsker. Ja, men jeg tror næsten, jeg vil tage den det videre. Og hvis jeg lige skal plukke for min egen kanal, så på lige inden nytår, der lavede jeg en årets smartphone til prisen, og der var det faktisk Nokia 7 Plus, som jeg gav den De kører også med det her Android One, som er sådan en meget kompakt version af Android, der ikke kræver så meget, der heller ikke trækker så meget strøm, og der heller ikke er så meget bloatware derpå, fordi hvis du nu tager de her Samsung-mobiler her, der er en del apps på, sådan noget Samsung Pay og Game Launch og alt muligt sjovt. Så det er sådan alt muligt, du skal bruge. Galaxy Store, alt sådan noget Samsung. Der er sådan en hel Samsung mappe her, telefon, fil og sådan noget der. Samsung Health. Alt muligt, som du i teorien måske ikke har brug for. Så ja. Det er mere skrabet. Det er mere skrabet. Altså. Og det er jo både godt og dårligt nogle gange. Det er det mest nødvendige, så hvis du godt vil have ekstra apps, så kan du altid downloade det. Ja. Jeg tænker, at vi skal snakke om det sidste her, som jeg har på over lige min liste, om jeg gerne vil snakke om den her video her. Den nye S10 her, de har snakket om til den her preskonference, de har lavet Samsung, at Samsung S10 skulle have den bedste smartphone experience, når det kommer til Instagram og også Snapchat i fremtiden, fordi de har lukket op for at sige det på en meget pæn måde, det er, at de har åbnet op for, at udviklerne, de kan lege med det kamera her, som de vil. Så der er ikke noget med, at de skal lave nogle nødløsninger osv. Så det, de har fået fuld adgang til at kunne lege med, hvordan kameraet det fungerer. Så det vil sige, at Instagram skulle meget gerne blive bedre på Samsung, end det gør på iPhone. Og jeg er rigtig,
rigtig skeptisk ved det, fordi kameraet i en Samsung har jeg sådan lidt blandet med, fordi enten så er det sådan lidt for lyst, eller så får man lidt for sådan en, som jeg kalder det, sådan et koreanerfilter, fordi de der koreaner, de kan godt lide at have meget glat hud og ikke så mange bumser og sådan noget der, men det ser også meget unaturligt ud. Så det er det, jeg ikke er stor fan af ved Samsung, men hvis de faktisk godt kan fixe, at man ser sådan ud på Instagram, og hvis de godt kan fixe, at det ikke lagger på stories, og det ikke er sådan et screenshot, som jeg også snakker om i en anden video, hvordan det fungerer på Android, når det kommer til Instagram og Snapchat, så kunne jeg faktisk godt se mig selv bruge den her, fordi det er en rigtig lækker telefon, og du har også brugt den i noget tid, har du ikke? Jo, det har jeg. Jeg er rimelig, jeg vil sige, jeg har ikke lavet min endelige anmeldelse endnu inde på kanalen, men jeg er ikke lige så skeptisk overfor kameraet, som du er, kan jeg godt mærke, men jeg bruger det måske også til nogle andre ting. Det er fordi nu kan man se, du er, hvor gammel er du? 31, og jeg er 17, og jeg bruger jo meget kamera, jeg bruger Snapchat, jeg bruger Instagram, jeg er jo meget mig, fordi det er sådan, YouTubers er, unge YouTubers. Men jeg tror sådan, for ældre mennesker, så er det jo kamera, det er sådan lidt ligegyldigt i sidste ende næsten. Udover måske bagsidekameraet, hvis du bruger ferie. Jeg vil faktisk sige, at jeg bruger mest kameraet til at lave kameratest til mine anmeldelser. Ja. Altså, udover det, så er det sende et billede til kæresten på Snapchat, eller et eller andet. Eller man er ude at handle ind, når man lige skal have et billede af, hvad man køber, så er det sådan lidt. Ja. Når jeg for eksempel er ude, når jeg var i Barcelona, for eksempel, altså, så kan jeg jo godt lide, fordi der er mange flotte ting i forhold til, når man er i Danmark hele tiden, så er det ikke, fordi man går og tænker, ah, det er flot. Men når man er i Barcelona, og der flotte bygninger over det hele, så er det, klar, så er det der, jeg begynder at tænke på, om det kunne være fedt. Og der er ultra wide angle, altså virkelig bare fucking fedt at have. Det er det. Jeg så også, der var godt nok nogle billeder, hvor der var sådan lidt ud i siden, der var lidt problemer, fordi når den kommer helt derud, ja, så begynder den lidt at fucke op med farven. Hvis du har mange lige kanter eller lige streger i billedet, især ud mod siden, så kan du godt begynde at blive sådan lidt strukket ud. Så begynder det at se lidt sjovt ud. Men det kunne være, det ved jeg, de havde på en af deres tidligere mobiler, at de havde sådan et softwarefix, der lige sagde ret op, og så gik den lige ind og strammede til ud i siderne, så blev det faktisk nogenlunde helt lige weekend, så det kunne man lige håbe på, der kunne komme. Det er det. Jeg har faktisk planer om at så få den her, fordi Samsung, de har i hvert fald, de har sagt, at de gerne vil låne mig en, og det vil jeg utrolig gerne, fordi hvis det bliver den bedste Instagram-oplevelse, som de siger, den gør, i forhold til iPhone, fordi det er lidt, hvis man har prøvet at bruge en Samsung, og hvis man har prøvet at bruge en iPhone, i forhold til, hvordan Instagram virker, og Snapchat osv., så er det altså en del bedre på iPhone, og det er fordi, at det er lidt nemmere at udvikle til de der 10-15 iPhones, der nu er, end at udvikle til 100.000 Android-mobiler, og appen skal jo gerne virke på alle mobilerne, så de har fundet lidt sådan en kompromisløsning på alle enheder. Så jeg glæder mig til at se, om de faktisk får den her opdatering her, som der gerne skulle komme, inden den lige udkommer, så hvis I nu går ud og køber den, så skulle opdateringen gerne være tilgængelig. Men lige nu er den der ikke, og det er derfor, vi ikke rigtig kan sige, om det er godt, om det er godt eller ej. Ja. Men hvis jeg får den, og det gør jeg nok først efter udgivelsen, så hvis jeg laver en anmeldelse af den, så vil jeg kunne sige det i den anmeldelse, om det er eller ej. Fordi lige nu, alle de anmeldelser der, det er lidt det der problemet med, at de kommer af den efter, ja, efter lanceringen, det er, alle de, der har anmeldt den nu, de har ikke rigtig sat fokus på det her, de har ikke rigtig kunne komme med en ordentlig anmeldelse af det, fordi det er ikke en ting, som der er fuldt udviklet endnu. Ja. Og generelt, hvis jeg lige må komme med et tip til forhold til, hvis man læser anmeldelser, så plejer jeg at sige, at man lige skal kigge på, hvornår lanceringen har været, og så på, hvornår den anmeldelse er, man læser. Fordi der er mange anmeldelser, der kommer inden for en uge af, hvornår den er blevet lanceret. Og det er personligt, det er min personlige mening, så synes jeg, det er svært at lave en anmeldelse på en telefon, man kun har haft i en uge, især når softwaren ikke engang er 100% færdig, den, som folk får. Præcis, så giver det heller ikke mening at lave. Men mindre, at man siger, det her, det er en anmeldelse af min telefon, en uge efter, altså så har man ligesom lagt præmissen for, at den her anmeldelse er kun en uge gammel. Ja. Så kan man ligesom tage hensyn til det. Men når du læser anmeldelser ind på nettet, så står der ikke noget om det. Den kan være lavet dagen efter. Det har jeg set tilfælde af. Ja, så man skal være rimelig opmærksom på at kigge på, hvornår datoen er. Det er det. Der er allerede lavet anmeldelser på den her. Jeg ved ikke lige, om de har gået så meget dybt med softwaren, fordi efterhånden så er der altså jeg synes, det er ikke så spændende med mobiler mere, fordi de er jo så meget ens efterhånden, fordi du får den software, som du forventer. Du får Samsung software, du får iOS. Det er også derfor, jeg har fået den her mobil. Jeg har købt den her mobil her, men jeg har ikke rigtig lavet nogen anmeldelse af den, fordi det er en iPhone. Der er ikke skidt en skid. Du køber en iPhone, du ved, hvad du får. Så er det lidt mere spændende med Android-telefoner, for der er lidt en forskel engang imellem. Jeg glæder mig til at se, fordi Samsung har i hvert fald gjort noget ud af den her, i forhold til mange af de andre, der har de selvfølgelig også gjort noget af det. Men de gjorde det lidt ud af den her. De har valgt at sætte fokus på, at kameraer og sociale medier, det faktisk skal fungere ordentligt nu. Så de har valgt at lægge mere fokus på software, hvilket jeg er utrolig glad for, fordi det er sådan det eneste håb, jeg har. Og det er også derfor, jeg er så stor fan af Google Pixel. Den har syg software, især kameraer. Ja. Så det er det, jeg håber på, at den her, den kan leve op til de forventninger der. Og det, der kunne være endnu federe, det var, hvis nu, når Huawei kommer her i næste måned med deres P30, at det var også blevet mainstream, så alle flagships. Jeg mener faktisk, P30, den får 10 gange op til zoom, så vidt jeg læste. Det er i hvert fald teaser noget om. Der er ikke noget, vi ved officielt. Der har været rygter om det. Jeg har lige siddet og snakket med Huawei, da jeg var i Barcelona, og jeg spurgte også ind til det, men de sagde de bare var, sådan, de var lidt tys. Ja.
Men det vi kunne håbe på, det var jo, at det her det bliver mainstream på alle de store udgivelser, der kommer. Så P30 får optimering til Snapchat og Instagram. Mm. Fordi som du siger, det kan ikke blive alle Android-telefoner, der får den her optimering. Fordi det er jo umuligt for Instagram og Snapchat at lave de optimeringer til så mange mobiltelefoner. Men det man kunne håbe på, det var, at alle de store flagskibe får det. Så vi får S10, får P30, Note 10. Det er det, fordi jeg tror faktisk, det, 30, fordi jeg læste noget om det, nu skal vi lige også lige til at slutte af, fordi nu skal vi ikke sidde og snakke alt for længe. Men det jeg læste, det var, at i Android 9, som der så er ude nu, der vil Google lave lidt sådan en universel kamera-version. Så det vil sige, at udviklerne, i stedet for at diskutere udvikle til en OnePlus, de skulle udvikle til en Samsung og en Huawei, når de skulle lave noget med kameraet, så skulle OnePlus og Samsung og Huawei, de skulle stræbe sig ind efter, og så ramme det her, som Google de gerne vil have. Ja. Fordi så kan de komme med sådan en standard, som der sådan er rimelig sådan nem at modificere, og så give den ud til udviklerne. Ja. Så det kunne man håbe på, at det bliver en ting, men jeg tror i hvert fald på, at hvis det her, det faktisk bliver nogenlunde godt, at det er bare selvfølgelig en specialaftale, samme som de har lavet med Instagram. Hvis jeg faktisk kan få det til at virke, så har jeg virkelig håb for, at det faktisk Android det faktisk bliver noget, som jeg vil bruge igen, fordi lige nu er jeg så låst på den her, fordi at det er ikke fordi kameraet er super godt, men det virker godt i Snapchat og Instagram, og det er det, der er vigtigt for mig, fordi det er en af de apps, jeg bruger mest, og samt også Snapchat suger rigtig meget strøm på Android, fordi det ikke er så godt optimeret. Så det er også en af tingene, der gør, at man bliver lidt træls af, at den næsten er løbet tør for strøm hele dagen, fordi, eller den er løbet tør for strøm efter en halv dag, fordi du bruger Snapchat så meget. Så det der ting for den video her, hvis I godt kunne lide den her form for video, hvor jeg sidder bare og tager en af mine kammerater med, eller en, der faktisk også godt interesserer sig meget for teknologi, så må I meget gerne skrive det ind i kommentarfeltet, hvis I godt kunne lide den her form for tech-chat-video. Skriv ned under, og tusind tak, fordi du gerne var med. Tak. Det er nok ikke sidste gang, vi for dig ser her på kanalen. Hop ned under, og så tjek hans kanal, fordi han laver også en masse tech-anmeldelser og en masse nørderi. Så hvis I er into that, og jeg ikke lige laver så meget af det, så kan vi altid op derovre. Så tusind tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Vi ses. Hej.